Hej. Det er en kort film om, hvad dækningsbidrag egentlig dækker over, når vi snakker svineproduktion med fokus på søer. Jeg har lavet et mindmap her, som kan se, hvor det fortæller lidt om, hvad dækningsbidrag er, og hvad der har indflydelse på det. Og så vil jeg, mens filmen kører, forklare lidt om de enkelte notater, plus jeg vil tilføje nogle flere notater, så I kan se, hvad det egentlig er, der har indflydelse på dækningsbidrag. Men dækningsbidrag, som står her, forkortet til DB, det er det, der dækker over de indtægter, som landmanden har, minus alle de udgifter, han har. Men de udgifter, han har, det er kun stykkeomkostningerne, vi snakker om her. Og I kan se, at jeg har gjort plads til hernede og udfylde den her, hvad det egentlig handler om. Men ellers er den delt op på den her måde. Dækningsbidrag for en sobesætning, jamen det afhænger jo af, hvor mange søer man har. Og desuden afhænger det af, hvad det dækningsbidraget er på den enkelte so. Hvis man skal se nærmere på, hvad dækningsbidrag er på den enkelte so, så skal man se, jamen der er nogle indtægter, og han tjener forhåbentlig nogle penge. Og derudover så har han jo nogle udgifter, og dem vil jeg så udfylde senere. Men indtægterne, hvad er det for nogle? Jamen det afhænger jo af, hvor mange grise han laver per år. Så jo flere han laver, jo flere kan han sælge. Så det giver jo sig selv. Desuden så er prisen på grisene også afgørende. Hvad får han egentlig for den enkelte gris? Jamen den pris han kan få på en gris, det afhænger af, hvad er noteringen lige nu. Og man snakker faktisk også notering på smågris, ikke kun på slagtesvin. Og det kalder man også en afregningspris, den han så ender med at få. Den pris han ender med at få, er så også selvfølgelig afhængig af hvad kvalitet. Der er mange landmænd, de laver nogle kontrakter med dem, de sælger deres gris til, uanset om det er de fravindede grise, eller om det er ved 30 kilos produktion, man laver, når man har sådan et sohold. Så hvis man har noget god kvalitet og kan bevise det, og er god til at handle, så kan man godt få et tillæg. Derudover så vægten på den enkelte gris er også afgørende, fordi det er jo sådan, at noteringen, afregningsprisen, den er ofte indrettet efter, hvad grisen vejer. Og hvis man skal se nærmere på det, så kan man følge den der pil, man kan klikke på linket her, som jeg har sat ind, så kommer vi ind på den side, der viser det. Og det herinde, der kan I se, der er noget, der hedder smågrisenotering inde på svineproduktion.dk. Og der kan I se de forskellige noteringer den 11. februar. Der er en basis smågrisenotering på 7 kilo, og det her der står så ændringen, altså hvad der er sket siden sidste uge. Og det vil sige den her pris på de 221 kroner, som var prisen på en basis 7 kilos gris i den her uge, det var det samme i sidste uge. Så har man så desuden regnet ud, hvad har gennemsnittet været for det sidste år, altså 52 uger. Der har snittet været noget højere, end vi ser nu på de 221. Der har man altså fået 260 kroner per 7 kilos gris. Lavede man så 30 kilos gris i denne her uge og leverede det, jamen så kan man se, at noteringen der er 387 kroner og 83 øre, også uændret i forhold til sidste uge, og et gennemsnit på 443 kroner og 90 øre. Det der så er i det, og som jeg også snakker lidt om med kvaliteten, det kunne jo også være sundhedsstatus. Hvis man nu har en SPF-besætning, hvor der også er noget mykoplasma, så får man måske 5 kroner ekstra. Og det kan I se her, der er også 5 kroner ekstra og 5 kroner ekstra. Hele den her linje er 5 kroner højere end den, der er basis. Men det er selvfølgelig stadigvæk en afgørende ting, at man kan forhandle med ham, der skal købe ens gris. Men rigtig mange, de bruger det her som udgangspunkt, og så siger de, hvad sundhedsstatus har du? Hvad er den såkaldte beregnede notering på vores smågris? Og så bruger man det, når man handler. Har man en ren SPF-besætning, jamen så er man oppe på 230 kroner, altså 9 kroner mere, end vi havde her. Og det samme kan I se her, den er også 9 kroner her. Højere. Har man økologiske grise, så har de sat en pris ind her lige nu på 947 kroner for en 30 kilos gris. Og så er der forskellige UK-tillæg, hvis man producerer det til Danish Crown og til Chicken. Og hvis man har en helt særlig specialproduktion, Antonius, så er det et andet tillæg. Men det her, det var egentlig bare for at vise jer, hvor meget der har indflydelse på den pris, man kan få for sin gris, udover det, jeg allerede angav. Og I så kan så også se hernede, hvordan noteringen er lige nu, og hvilke forudsætninger man har brugt. Men lad os gå tilbage til dækningsbidragsmindmappet. Det var altså den her, og når man klikker på pilen der, så kommer man til linket, som jeg havde sat ind. Og det var en forklaring på nogle af de her ting, der stod herover. Når man ser på indtægterne til dækningsbidrag per smågris, så kigger man jo også på, jamen vi sælger jo også en so en gang imellem, og dem er der jo også en pris på. Især hvis den går til slagtning helt efter bogen, så får man jo slagtenoteringen. Hvad man så kan tjene på alt det her, så det afhænger også af, hvor mange man sælger, og det er jo for de fleste produktionsbesætninger jo ikke et mål i sig selv
at have mange grise til afgang, men som vi også har snakket om tidligere, så udskifter en gennemsnitsproduktionsbesætning cirka halvdelen af sin besætning om året. Så hvis man for eksempel har 1000 årsøer, så er der alligevel 500 afsted. Og der skulle de fleste gerne være nogen, man fik penge for. Det kan selvfølgelig også være, at der er nogen, der dør. Det har vi jo snakket lidt om, den der sodødelighed. Og det får man jo ikke ret meget for. Men de her antal grise per år, så hvis vi lige skal vende tilbage til dem, så har vi efterhånden snakket meget om, hvad der påvirker det. Da I lavede den der mindmap, der handlede om fravendet grise per år, så kunne det egentlig være nogle af de samme ting, man kunne sætte ind her. Så hvis man nu lige siger, jamen jeg vil gerne tilføje noget af det her, hvad er det så, jeg kan sige, jeg kan lave? Jamen, det kunne jeg sige, den har vi jo snakket om nogle gange, kuld per år, så. Det kunne være, man kunne have levende fødte, eller man kunne måske gå den anden vej og sige færdige grise per så. Hvad afhænger færdige grise per så år? Jamen det afhænger jo så af kuld per år så. Hvad afhænger færdige grise også af, det afhænger af levende fødte. Og så afhænger fødte. Hvad påvirker altså og så videre, ikke? Så hvis man har de levende fødte, og man så skal nå til færdige grise per år så, jamen så afhænger det jo også af døde før fravinding. Der skal 2 ender i. Døde før fravinding. Så hele den her op, det er jo egentlig noget af det, I som fodermestre, driftleder, hvad I ellers bliver her i fremtiden, kan have rigtig stor indflydelse på, sammen med avlen, som vi også snakker om, og sygdom og sundhed og så videre, så videre. Men hvis man bare tager tallene, så er det jo den der, hvor mange færdige gris kan man lave på et kuld. Jamen det afhænger jo af, hvor mange der bliver født, og hvor mange der så dør. Desuden så er der jo også den, jeg lige sagde med kuld per år så. Og kuld per år så, den kan man jo også køre videre til, jamen, hvor mange spildfoderdage er der, og med omløb og erfaringsprocent og så videre, så videre. Den har vi jo snakket om mange gange, hvor lang tid er zonen om at lave et kuld. Så hvis jeg bare har fokus på den mindmap, vi lavede tidligere her med alle de ting, der har indflydelse på det her, så har I indirekte en forklaring på, hvad I kan påvirke, når vi snakker om indtægter og dækningsbidrag per so. Så den her, den kunne man jo også give en eller anden farve, er der ikke noget med det, så kan vi jo sige, det gør vi lige grøn, fordi det er alt det, de mest almindelige ting, I som driftleder kan påvirke. Det er nogle nøgletallene, som vi efterhånden har snakket meget om. Priserne hernede, det er svært at gøre noget ved, så dem kan vi jo bare gøre mørke og røde. Og det samme med søerne. Antallet kan man måske godt påvirke i forhold til, hvor god man er til at skifte ud og holde dem i live osv. Men selve noteringen er svær at påvirke ret meget. Så det var egentlig indtægterne. Og den kunne vi jo så lave sådan der. Så har vi også nogle udgifter. Fordi det koster jo noget at lave de her grise. Og en af de største udgifter, når vi snakker svineproduktion, og vi snakker dækningsbidrag, jamen det er foder. Så vi må hellere lige sådan. Og foderomkostninger, kan vi jo bare sige. Hvor mange penge bruger man på foder, når man har sine søer der per so? Jamen det afhænger jo af 2 ting. Det afhænger af mængden af foder. Og så afhænger det selvfølgelig af prisen på foder. Og mængden af foder, det er jo igen noget, jamen, hvor man kan sige, det er en af dem, I kan gøre noget ved. Det er en af dem, I kan påvirke, når I render og passer dem, ved at have noget styr på management. Kvaliteten af foder skal I kontrollere, sammensætning af foder, foderkurver osv. Og det vender vi tilbage til. Det er jo et helt stort emne for sig selv i undervisningen, al den her mængde af foder. Men prisen på foder, det er jo, jamen hvad koster det? Og den er ganske ofte angivet i kroner per kilo. Men I skal, eller i kroner per 100 kilo faktisk, men I skal tænke i foderenheder, når I skal vurdere prisen. Det vender vi også tilbage til. Men prisen og mængden er jo naturligvis afgørende for,
hvor mange foderomkostninger man har. Og det var jo så, som sagt, den allerstørste, vi havde her. Udover det, så er der jo også udgifter til, som vi mindede mig om sidst og fortalte, det er dyrlægen, medicin, og så er der diverse, og det kunne for eksempel være strøelse, eller rodemateriale i det hele taget. Så er der, når vi heroppe under dyrlægemedicin, der kunne man også skrive vaccination, men vi kan også give den sin egen, for der er mange, der har forskellige vaccinationsstrategier, vaccinationer. Og hvad bruger man på det, hvilken strategi har man til det? Så ja, det var vel egentlig alle de ting, der havde indflydelse på dækningsbidraget. Og dækningsbidraget for en hel besætning, det afhænger jo af dækningsbidraget på en so, gange med antallet af søer. Der skal stå antal. Den retter vi lige her. Der skal stå søer. Antal års søer. De 2 tal gange med hinanden, så har man det totale dækningsbidrag. Den, der er svær og størst at forholde sig til, det er jo så dækningsbidraget per so. Der har man nogle indtægter heroppe, og så har vi nogle udgifter hernede. Så og ved udgifterne, der havde vi jo især foder. Så har vi dyrlægen, diverse vaccinationer. Og så er der naturligvis også køb af dyr. Og det kan man jo sige, man kan også sige køb af søer, fordi det er jo primært det, man køber, når man har en sobesætning. Så køb af søer. Og hvor mange søer, det er, hvad det bliver for en udgift, afhænger jo også af antal og pris. Fuldstændig ligesom her, og pris, det var så også den, jeg snakkede om. Det kan også være en notering. Men det kan jo også være prisen på polte. Altså hvad er det, hvor gammel er polten? Så man kan også sige, køb af søer, det skulle man måske hellere kalde polte. Fordi det er jo som regel det, man køber. Og så prisen på dem, og antallet, man har behov for. Jamen det afhænger jo også af udskiftningsprocenten. Og det afhænger jo også af, om man laver dem selv. Det bliver jo en lidt anden, man kan jo sige, køb, den kan man sætte lidt i situationstegn, fordi jamen, hvis man ikke køber sine polte, så laver man dem selv, men så er der jo også stadigvæk en udgift forbundet med det. Så skal de jo have et sted at være. De skal udvælges, så man mister dem i form af salg af nogle andre dyr. Så det kræver en anden styring selvfølgelig, men det koster stadigvæk penge. Og det handler stadigvæk om, hvor mange man skal bruge, og hvilken udgift man har på dem. Så den udgift man har på dem, det afhænger, som jeg siger, af at man laver dem selv, men det afhænger jo også igen af alder. For eksempel, så kan man sige, at det afhænger af, hvad er det, skal vi sige, race, sådan lidt i situationstegn, at det kører man poltekrydsninger, eller kører man nogle specielle. Så det er jo også en udgift. Heroppe under diverse, der fik jeg heller ikke skrevet, eller heroppe udgifter generelt. Der kan man jo også lave den, der hedder avl i det hele taget, så måske noget så, fordi det køber man også. Men avl, det kan jo også være polte, men det er stadigvæk helt udskiftning af ens besætning, vi snakker om her. Så hvad kan I så påvirke hernede? Jamen I kan jo påvirke mængden af foder. Og så kan I jo også påvirke, hvad alder skal de der polte have, når I køber dem, eller når I udskifter dem. Hvilken strategi har man i sin besætning der? Det er jo ret afgørende. Så det der antal, det kan I faktisk påvirke indirekte. Også i forhold til at holde liv i de der søer. Prisen, den er ofte bestemt ud fra faste priser, som avlsselskaberne beslutter. Og det er jo så sælger, der har den gode hånd her, men man kan jo godt være god til at forhandle. Så den pris, den afhænger jo meget af, hvad kvalitet man køber, og hvor man køber, hvor god man er til at handle, og så alderen på dyrene. Så det må siges at være alle de ting, ufattelig mange ting, som påvirker dækningsbidraget. Og så vil jeg lige eksportere den til en pdf-fil, og så vil jeg lægge den på uddata til jer.